Vi skal prøve at se lidt nærmere på Buckinghams pi-teorem. Jeg har prøvet at skrive den op herover. Selve teoremet fortæller os, at hvis vi har en fysisk meningsfuld sammenhæng mellem et sæt variable v1 op til vm, altså m variable, så og vi kan skrive det op på den her måde. Det er den Man kan sige, det er den mest generelle måde, man kan skrive sådan en sammenhæng op på. Fordi at man har en funktion af v1, v2, v3 og v4 osv. Det betyder bare, at man må kombinere alt det her på en eller anden bestemt måde. Så hvis vi har en fysisk meningsfuld sammenhæng mellem de her variable, og vi så går ind og tæller, hvor mange forskellige basisenheder er der i v1, v2, op til vm. Finde ud af, at der er n basisenheder i variablerne, så kan den her sammenhæng beskrives ved et mindre antal dimensionsløse grupper, der givet ved antallet af variable, vi havde herop, minus antal basisenheder, der benyttede de her variable. Det giver så et antal dimensionsløse grupper, som man vælger at kalde pi-grupper. Og det betyder egentlig, at vi kan tage udtrykket, der ser ud på den her måde, og så skrive på den måde hernede, ved at sige pi1. Det skal være den første værdi, opløftet en eller anden konstant, gange med den anden variabel, eller værdi, opløftet en ny konstant. Og sådan fortsætter man hele vejen hen. Så har man den første pi-gruppe, og tilsvarende med den anden pi-gruppe. Så er det så en ny konstant her. Det kan være, at I skal sætte nogle et-taller på heroppe. Og det er ikke fordi, de her konstanter skal opløftes i første og i anden og i tredje. Det er simpelthen forskellige konstanter, der ikke har noget med hinanden at gøre med K11 og K21. De er helt forskellige. Men alle pi-grupperne bliver konstrueret på den her måde, sådan at de er dimensionsløse. Og det betyder, at enheden for pi 1 og for pi 2. Der må ikke indgå meter, sekunder, kilo eller noget som helst i den stil. Altså alle enhederne af de her input variable, de skal gå ud med hinanden, for at man kan danne en pi-gruppe. Men lad os prøve at se på nogle eksempler i det her, men det vil vi gøre i en senere video.